stille herude. Mudir er den nye store spiller i bandemiljøet. Han er intelligent og velorganiseret og voldsparat. Har 2 døde unge mænd bare i sidste uge. Hvad har det med mig at gøre, alt det her, siger du? Hvor meget mere af din søns liv vil du gå glip af? Hvad vil du, Sæt? Jeg har virkelig bare brug for at høre en stemme, Stine. Må jeg gerne det? Hvis jeg gør det her, ikke mere fængselstid. Det er kun dig og mig, der kender aftalen. Politiet ved ikke noget. De tror bare, at du er bandemedlem. Du skal med os ud og køre. Jeg blev skudt. Ja, han er blevet skudt. Tror du var læge? Jeg har ikke gjort det her i mange år. Gå i gang med at fikse ham. Jimmy. Jeg bliver. Jeg vil gerne lige takke dig for at tage dig min bror. Har du børn? Hvornår kan jeg se ham? Ikke endnu. Jeg er hans far. Han har en far. Er det ikke kun onde mennesker, der kommer i fængsel? Min dreng spørger mig, om jeg er ond. Hvis vi stopper nu, så er det fuldstændig spild. Det er en forhandling, det her. Jeg er ude. Du arbejder for mig, det er ikke omvendt. Der er nogen, der fucking snakker. De har fundet en fucking sender i Mudirs bil. Lige efter skødet se. Der var en sød betjent, der dukkede op. De snakker om dig. Det er et spil. Lær reglerne til at komme igennem. Jeg vil bare have mit liv tilbage.